En kedelig lyd, ikke? Rådne lokaler. Skattepenge, som går til spild. Hvorfor er tiden så langsom? Som en tanke uden vilje. Et sekund, der nægter at gå. Måske fordi der er intet, der sker, og alligevel sker igen. Alt er en kopi af en kopi. Man kan ikke engang selv genkende, hvem man er. I alt det, som der står over for en til en hverdag. En hverdag fyldt med svigt. Svigt, som jeg hader. Hader mig. Jeg hader mig selv. Dismas er mit navn. Der er noget, jeg er en syg sag. Det er sådan, den siger man, når vi lever. Altså, jeg har fået sådan 2.000 uger, og Simon har 3.600. Og vi har også startet på din. Ja. Jeg har startet på min. Ja, det er ikke. Den er fucking mærkelig. Ja, jeg tror ikke, din virker helt. Hvor er andre overhovedet henne, ikke? Det er alle der. Nå. Det er bare et døgn. Et døgn, du ikke er her i morgen. Skal vi gå ud og fejre det? Endelig, mand. Ja, fuck, du har jo heller ikke så lang tid. Det er jo fucking vildt, det der. Lige en kød, vi overlever jo ikke engang 10 år. Fuck, snakker du om? Med dine fucking knudproblemer, jeg ved ikke hvad, men... Jeg smutter, dreng. Jeg har lovet min mor til at lave noget aftensmad, tænker jeg. Vi ses. Det er jo fucking Nej, måske. Grinene, der håner. Grinene skær koldt og skængert. Et ekko af hån. En løgn, der springer. Jeg skulle sandheden løg mig fri. Men smerten visker. Den siger.